Vi har pungen fyldt med dem. Rabat- og fordelskort fylder godt i danskernes punge, men nu kan vi smide mindst et af dem ud, uden at gå glip af fordelene. De fleste kender det. Man skal betale for benzin, og hvor er det så lige, det særlige benzinkort gemmer sig mellem alle de andre plastikkort? Jeg har 3. Jeg har lidt at være. Ja, 5-6 stykker. De fleste danskere har mindst 4-5 kundeklubkort i pungen ved siden af deres almindelige betalingskort, kørekort og sygesikringskort, men snart bliver kortforvirringen mindre. Statoil er først på det danske marked med sit fordelsprogram Extra, der giver kunden mulighed for at samle fordele og rabatter på det sædvanlige betalingskort. Jeg kan se, at du har en kaffe til gode. Kunne du tænke dig at bruge det? Det kunne jeg godt. Ja, nu kan du se, at jeg fik en kop kaffe gratis, og så har de også nogle ordninger med bilvask. Og der får man hver 6. gratis, fik også det at vide af ekspedienten, så det vil jeg helt klart bruge. Det er godt selvfølgelig, ikke? Så er man fri for at lede efter kortet i lommen, og det hele under et, det er altid godt. Fordelsprogrammet nyder stor succes i Norge og Sverige, og en YouGov-undersøgelse viser, at næsten 9 ud af 10 danskere gerne vil have en mere enkel måde at administrere fordelene på. Og ifølge den uafhængige økonomiske rådgiver Kim Valentin, kan vi roligt overføre fordele og rabatter til vores betalingskort. I dag er pengepungen hos forbrugerne jo klistret til med betalingskort. Sikkerheden i kortene i Danmark er en forholdsvis høj standard, så den bekymring, der kan være i, at man ligesom går over til et kort, den synes jeg måske ikke er så berettiget. Rigtig mange glemmer at bruge deres kundefordele, fordi de glemmer kortene, og YouGov-undersøgelsen viser også, at 4 ud af 5 tror, de vil få mere ud af det, hvis det hele bliver samlet på et kort. Hos Statoil er det således blevet lettere at få sine fordele, da man ved betaling med sit almindelige betalingskort registrerer sit køb, så systemet automatisk husker, hvor mange kopper kaffe eller bilvaske man har købt, og derefter automatisk sørger for, at der fratrækkes rabat, eksempelvis på brændstoffet automatisk. Så må du have en god dag. Tak for lige måde.